Coco acá. Coco, Coco. Det her, det handler jo også om, at de her hunde, der er 1, 2, 3, 4 hunde, ikke? Og Wendy har hun været sammen med før, altså den lille valg. Men ikke de tre andre, det var hendes aller første møde med dem. Så det er jo her, det er jo et spørgsmål om det er store eller små hunde. Det er det ikke, det er et spørgsmål om energier. Og så er det et spørgsmål om, hvordan den anden hund reagerer. I så den hund, som var løs, som egentlig kom hen med alt for stor energi. Det gjorde Vendetta her også før, det er hende, der er hernede, hun den lille brune. I kan se her, det er Wendys mor. Og hun stopper jo. Altså lige så snart hun lavede sådan en lille skinangreb, hvad hedder hun, Coco. Men det hun gør, hvad hedder hun, Vendetta, det er, at så står hun bare stille. Og det er det, der er løsningen. Og hvis vi har sådan nogle gode hunde, jamen, så er det ting, at det ikke går galt. Så jeg vil bare lige prøve at vise jer, hvordan at et første møde det ser ud. Så det er det. Det er jo ikke, fordi hun generelt er aggressiv. Det er simpelthen bare fordi... Se nu, ligger hun op til leg. Så vi kan godt lege. Sådan der. Jeg ser, nu ligger hun op til leg. Hun vil være en del af det. Hun vil være en del af at lege. Sådan der. Ikke noget aggressivt. Ikke noget aggressivt. Se, leg. Det er rigtig godt. Se, det er det her, vi gerne vil opnå med alle tingene. Så det her aggressivitet, det er der altså ikke sådan bare lige. Så det var bare det, jeg ville sige. Nu kommer der en ordentlig energi hernede, skal I se. Der er altså ikke lyd på, så jeg er nødt til at have nærheden af kameraet, det er derfor. Det er derfor, jeg sådan render efter kameraet og ikke kan se mig. Coco. Sådan det her. Ja, de er meget søde, ikke? Ja, man kan få gode legekammerater på den måde. Så det var bare lige for at vise jer,
når man ser det første møde med tre andre hunde, som hun ikke har mødt før, inklusiv en hund, hun havde mødt, altså lille Wendy, ikke? Så det er altså, hun er ikke generelt aggressiv. Det er simpelthen energien, det handler om. Det handler om energi. Det er energierne, at vores hunde, de tænder på. Det er ikke så meget af alt det andet. Og husk det. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Nå, men jeg vil gå videre ind med dem, så kalder jeg på de andre der også, når de kommer med. Kom.